velkommen til den her unboxing video. Har I set Toy Story? Hej og velkommen til den her unboxing video. Har I set Toy Story? Ja. Har I set Toy Story? Og vi er helt vilde især med Buzz og Woody og Gafli. Men i dag vil vi unboxe den her Buzz Lightyear, der kan tale. Den hedder Buzz Lightyear talende actionfigur. Den har 20 vendinger, den kan sige, og den taler dansk. Og så kan den også bevæge... Prøv at sætte dig ned. Hjelmen kan man slå op og ned, og man kan dreje på hovedet og arme og ben og sådan nogle ting. Så er vi klar, Pia? Ja. Lad os starte med lige at få det her tape af her. Sæt dig ned, så. Jeg vil gerne have, at du bliver siddende. Prøv at se, der er meget tape på her. Vi lige, lige skal have her. Men sådan kan man godt tage tapen om på den anden side, Zoe. Tapen. Kom her hen og sæt dig, Zoe. Så tror jeg, at vi er ved at være der lidt af vejen her. Den der. Jeg troede lige. Så. Jeg har givet dig. Ja. Den hedder godt nok godt fast, denne her. Så du får dreje på den der. Så tror jeg, vi er ved at være der. Prøv at sætte dig ned på din stol. Nu skal du lige vente dig væk. Nu viser vi lige, hvad han her kan. Han har lige et stykke tape her også. Prøv at se, han kan... Han kan ikke få de der vinger ud, tror jeg, eller hvad. Kan han det? Nej. Han kan få sin hjelm ned. Og så kan han bevæge armene her. Og han kan bevæge denne her. Og så har han nogle knapper her. Den blå knap. Lad os se, hvad han siger der. At rejse med autocamper er ligesom at rejse med rummer igen. Altså, så vidt jeg ved. Og så kan vi trykke på en grøn. Tryk på hand og batterier. Der er turbulens forud. Vi er på en hemmelig mission i en mystisk antikvitetsforretning. Woody er ude og lede efter Bodil. Og jeg tror, han har brug for hjælp. Kom så, Garnet. Vi har brug for dig på vores næste mission. Sejt, hva'? Er han sej? Ja. Jeg er helt sikker på, at ham her kommer til at blive leget med. Den kan man ikke trykke på. Man kan sådan trykke på den her. Hey, se her. Jeg er kaptajn. Nå. Nu stiller vi ham her. Tak fordi I så med på denne her video. Husk at se med næste gang. Tusind tak for denne gang. Ja, tak. Husk at like vores video. Kan, kan du trykke de fingre her? Så er den tommelfinger. Og abonner på vores kanal.
Okay. Vi ses næste gang.